Altså, jeg voksede op i socialt belastet boligområde på Amager, og jeg så et knivstik som 11-årig, og før jeg fyldte 15, så havde jeg selv forsøgt at bruge våben, og så stemt for det. Hvis der sker det, da jeg bliver anbragt på en sikret institution som Sønderbro, at jeg møder en psykolog, og så møder jeg en organisation, der hedder Læs for Livet, som på hver sin måde bliver meget skelsættende for mig, tror jeg. Jeg møder en dansklærer, der giver mig nogle bøger og viser mig noget litteratur og har sådan nogle litterære samtaler med mig. Og sideløbende med det møder sådan en psykolog, som jeg påbegynder et slags terapeutisk forløb med. Det gør, at jeg begynder at læse og skrive, og får så skrevet en bog, mens jeg sidder inde, som bliver udgivet. Så nogen som os havde ikke nogen forældre, som var særlig gode til at italesætte og bearbejde følelser. Og når man så oven i det vokser op i socialt belastet boligområde, som jo er en boble, så er det klart, at man ikke har set og oplevet meget andet end det. Men ved at læse bøger fik jeg pludselig en forståelse for mennesker, en forståelse af verden, også er større end den lille boble, jeg selv kom fra. På en eller anden måde, så tror jeg, at læsningen har givet mig en slags samhørighedsfølelse med det øvrige samfund. Jeg er ikke selv bogligt særlig dygtig, jeg har ingen uddannelse, men jeg har fundet ud af, at jeg er kreativ. Der ville jeg have ønsket, at jeg måske var blevet stimuleret. For du var elskværdig, min elskede bror. Ved det, min kære. Selvom institutionsbørn som os altid blev vejet og fundet for let af alle andre.